du har fanget, Mikkel. Fisk! Jeg kender mig. Det kommer den. Den er på vej. Er det en torsk eller en havred, Mikkel? Det er en torsk, vi har en kæmpe kvinde. Har den det? Ja. Er den blank, eller hvad? Så sætter vi den ned. Det er en lille bitte en, så sætter vi den. Ja, en lille baby. Så kommer den i hvert fald. Det er en tung en. Det kan jeg ikke vide. Nu var fiskerne også lige gøre her. Hvad? Hiv den ind og se, hvad der er for en. Det ser altså stor Sig ud. mig, er det en havred, eller hvad? Nu trækker jeg den op. Prøv lige stop. Den er stor, skat. Kom op. Nej, hvor er den stor. Stop lige, skat. Skal jeg bare lige hjælpe, så den ikke hopper af? Nej, det er din. Jamen, du kan ikke hive længere ind, Mikkel. Så står vi ikke lidt længere ind. Sætter vi lige kameraet her. Det er en lille Skal vi en. sætte den ud igen? Skal den med hjem, eller hvad? Hvor er vi klar? Hvad tror du ikke, Første gang i mor var med til at fange noget. Jeg skal se, at vi kan fange noget. Sæt den ud igen. Kan man lave mad af det? Sæt den ud igen, så vi kan vende. Ja, jeg vil godt. Ja, tak for det. Ja, tak. Er du klar, eller hvad? Ja. Tag fat i den. Ja. Ej, den var heldig. Den fik lov at løbe videre.